Jeg kan ikke hjælpe dig med hækken. Jeg er lige ved at grave mit hul. Nå, der er hækken der. Hvad var du i gang med at lave, Venia? Jeg havde i gang med at grave det der hul. Det er, bare, kan du ikke vente lidt, så vi laver jernbanen, så kan du grave det. Jeg vil udvide mine hår dybt. Og med det sagt, så velkommen til GH. Endnu et afsnit. Smooth! I skal opleve, at de andre har sådan en mærkelig klang over sig, men det er fordi, at jeg ikke kunne finde ud af... Ej, okay, der er ingenting, skat. Det er ganske glimrende. Ja, helt mega sprødt. Men bagover, men vi er i gang med at finde problemet, og vi har troubleshootet i snart 2 uger nu, og nu vil jeg gerne filme noget. Og lige sagt, velkommen. Ja, yeah. nu ved I det. Nu ved I det, og det, vi finder snart ud af, hvorfor. Jeg har et lille dilemma her. Jeg har bygget noget. Det er jo klart, og det er da også skønt og sådan noget. Jeg kan lige få lov til at se. Ja, det er som regel meget lækkert. Ja. Hvad skete det, du byggede foran der? Ja, det sprang i luften jo. Det så man jo. Det har du tænkt dig at fikse det. Serveren har ventet ret længe på, der er slags på, og det er fint nok. Det er en midlertidig opbygning. Det, eller ikke under bokken. Det er det gang. Ja. Det er gang. Det er i gang med at forfalde, og det er helt fint. Men det er ikke det, vi skal snakke om lige nu. Vi skal snakke omkring det, jeg har fået lavet her med hjælp af Digi. Digi har faktisk hjulpet mig, fordi at helt frivilligt selvfølgelig, du ved, det er ikke fordi, han blev tvunget til det. Og bailede efter. Og bailede, hvor der var stadig 27 minutter tilbage af hans service. Han har faktisk været der, han har måske ikke været så effektiv, men han har det. Ja, men der var stadig 27 minutter tilbage, for inden hans værnepligt var over. Men så måske det er lidt panikken. Men I kan se, det ligner en kanin. Lille barn. Det ligner en kanin. Det ligner sådan en... Det ligner sådan en kaninhoved, det der. Men det skal blive kæmpe... Ja, med poterne her, mand. Åh, der par! Poterne er blevet fuldstændig blændet, mand. Ja. Var det ikke noget, du skulle ud og grave huller, Benny? Så du ikke ud og grave dit hul? Benny, du skal hjælpe mig over med at lave din jernbane, Benny. Åh, jeg skal min jernbane der, mand, ikke? Hvis I har set afsnittet med Brian, så har Promic, han har fortalt mig, at jeg har været advokat, og nu skal jeg ind og have det i min diakiste. Problemet er bare lige, at fordi jeg ikke stoler på sådan, du ved ikke, der er nogen på serveren, der er nogen på serveren, som jeg ikke sådan helt stoler på, så jeg havde jo selvfølgelig gravet en kiste ned. Men og det er ikke dig, Brian, bare rolig. Og nu ved jeg faktisk ikke, hvor den er henne. Ej, det er simpelthen højt. Ej, hold kæft, mand. Det er så meget, der gør sådan noget der. Hvor er det dumt, mand. Alle mine diamanter, de skal ikke stjæle sig nogen gange at grave dem ned, og så glemmer jeg at grave dem ned. Det er ligesom den gamle danske film, hvor ham bare i bunden, han faktisk er millionær, selvom han ikke vidste, fordi at han har gravet den, eller han har glemt, at han har gravet noget ned. Men ja, jeg har gravet den ned et andet sted herovre, vi skal... Så hvis jeg griner af det, så kan jeg jo grine af mig også. Altså... Lægget tracks rundt omkring. Du må godt samle dem ind. Jeg skal bare bruge dem. Kan du ikke give mig nogle stikspil? Jeg er så lidt spændt på dem. Det er fordi, at da jeg gravede den ned, der havde jeg... Der var den. Det er fordi, at da jeg gravede den ned, det var dengang, at jeg stod uden et hus, fordi der var nogen, der havde eksploderet mit hus. Jo. Så der havde jeg lige gravet den ned herinde, fordi jeg troede, jeg var smart. Og det var jeg da også. Men så flyttede jeg på det kister, hvor jeg ved, så ikke der var peg på, hvorhen det var henne. Det er simpelthen løgn, mand! Hvad nu? Digit, hvor langt er du med de der... Du lige der? Okay, nice. Never mind. Har du ikke nogen... Sig du til mig, nu vil jeg lave jernbane helt til dit hus, så du ikke har nogen pinde eller hvad? Jeg har en enkelt en her. En enkelt? Jeg kan ikke bruge én pind til noget. Så, drenge, jeg skal bare huske, hvor det er. Og så, jeg kan ikke bruge én pind til noget, mand! Skal jeg have det optager, du afbryder? Undskyld. Det er faktisk modigere end Jax. Nu lader vi det være der, og jeg ved jo, drengene, de ser ikke mine videoer, så de kommer ikke til at vide, hvor det er henne. Så vi lader det bare blive der, hvor det er. Ja, det gør vi jo så nok nu, din idiot, som siger det. Nej, det gør I ikke, fordi I glemmer det lige om lidt. Jeg har skrækket det. Kan der være en her også? I har glemt det. Husk at se på mig. Okay. Ja, men nu, jeg ved, hvor mange der er, ikke også, Brian? Jamen, du ved ikke, hvem der stjæler mig. Men det er mit... Det er mit flotte slot. Så her er Gix. Nu har jeg pinde til dig, ikke? Jeg lige får at se her. Det er selvfølgelig ikke færdigt nu. Jeg kommer. Jeg skal lige gennem jernbanen. Du har afbryder hele tiden, skat. Ja, undskyld, jeg svarer, borgmesteren.
Men I se, det her... det lykkes bare ikke for os, men okay, nu siger jeg lige noget. Det her, det skal kopieres over på den anden side, det kan jeg ikke helt finde ud af, så det skal jeg nok på et tidspunkt have spurgt DG, om han er god til. Det kan jeg ikke, jeg skal være skåret den dag, så... Det er godt, Brian, det er godt, Brian. Og så skal jeg have lavet noget hvidt, fordi jeg skal lave nogle hvide tårne, så det... Jeg skal lave nogle hvide tårne og sådan noget, så vi er overhovedet ikke færdige nu. Det bliver mega godt, det bliver pissefedt, ikke? Se, gulvet, det er stort set færdigt. Det er halvdelen gulvet, jeg har lavet. Så det er godt, det skal nok laves om, men det er godt indtil videre. Nu tænker jeg, at vi lige skal kurte kigge, fordi at, der er lige lavet noget lort rundt omkring. Snakker du så hurtigt? Skal jeg tage den? Okay. Undskyld, det er bare så lang tid siden. Det er bare så lang tid siden, og jeg er bare så ivrig. Det er ængstelig jo. Det er ligesom, når Sebert, han skal sige et eller andet hurtigt, så bliver han sådan en... Jamen, det var fordi, at... Ja, jeg vil bare helst gerne tale mest, fordi at I er ekko på jer. Så vi må ikke snakke noget. Jo. Så det du siger, ja, at vi må ikke snakke, Akke. Ekobanden. Akke. Kan du godt lide systemet, hva' Brian, hva'? Jeg prøver sådan at finde rundt, jeg synes, det er lidt svært. Må jeg? Hvor får man sådan en... Du må tage den her, Maja, hvis du gerne vil have en tur. Må jeg få en tur? Ja, det er sgu. Jeg ved ikke, kan man egentlig sidde to i? Ja, det kan du spørge. Nej, jeg tror ikke, det er mig, Carsten. Kun i bådene. Altså, den kommer ikke så langt op, den her, til min sted. Sagen, ej, det gjorde jeg ikke. Grunden til, at man kan tage to i bådene, det er jo sådan, som man kan sige det. I en liten båd. Det mener det er bare, at man kunne måske lave sådan en... okay. Det lyder så fint, det er mit bonnehus. Kan du godt lide mit bonnehus? Kys mig på din bundskægsmål. Jeg vidste, min danske ven. For vi knaller ud på søndaget. Og der er der tre, vi kæler lidt, og boller og blitter, og ikke kan tro. Okay, jeg tror, jeg også ved, hvordan man gør det her. Kanalen. Det er lidt langsomt, jeg optrækket nogle gange, ikke? Nej, det er dig, der. Det er ikke min. Okay, undskyld, Lonne også, så. Stakke der lige, Okay, stakkes Maja, hun er ikke... Nå, sorry, Maja, så du skal... Nu sidder bare her og prøver at finde ud af, hvad der sker her. Disse, du bare havler ned. Ja, fanden, altså... Det er ikke underligt, at folk spørger mig at bruge for hjælp. Nå. Og det er så et problem, det her. Jamen, det er hvis der er for mange... Altså, hvis folk kører rundt på den her for sjov skyld, ja, så bliver det et problem, ikke også? Nej, du kastede mig lige tilbage igen. Men når folk ikke kører rundt herude, fordi de skal over... Og når vi først får vinger, ikke? Så det der transportsystem, det bliver pisse. Ja, det er faktisk. Benny, det er jo ikke alle, der har vinger. Og pludselig og lige, så er der nogen, der dør. Vi får vingerne. Ikke de fucking vinger, før den her update den kommer ud, fordi vi kan ikke explore ud og finde det fucking et castle, fordi update ikke kommer der endnu. Så vi kommer til at køre for det her. Hvad siger du? Jeg synes, at vi skal rotere, om vi ikke skal i gang med at explore det. Altså, jamen, vi kunne jo godt lave en afstemning, jo, egentlig. Altså, jeg vil jo ikke sige, at der er en stor gruppe, en stor del af GH-gruppen, der har været lidt ude på nogle af de... Hvis det kommer til at påvirke noget som helst, så har vi jo altså, så har vi allerede eksploreret hele vejen rundt i det her. Undskyld, vi ikke tage ændre noget. Må jeg gerne komme med et forslag ind i Rådhuspladsen? I Rådhuspladsen? Problemet er bare, at hvis vi eksplorer så langt væk, som det der Infortress ligger, så eksplorer vi jo sindssygt meget i forhold til, at vi har kørt. Kan vi ikke komme ind i Rådhuset? Jeg vil gerne komme med en idé. Jamen, så kom ind i Rådhuspladsen, mand. Jeg tager toget, mand. Det var nemmere. Uden at lyde for skinger. Hvis du går og råber op på Rådhuspladsen, så skal du... Det er sgu for sent. Ja, jeg ved godt. Jeg er lidt, altså, jeg har lidt høj stemme nogle gange. Meget. Ja, og jeg er lidt rød i hovedet også lige nu, men det er fordi, jeg lige kom tændt varme herinde, og det blev rigtig varmt lige pludselig. Ja, så er det bare knap og tråd, vi venter på. Benny, er det okay? Jeg får... Ja, det er ikke Skype-forbindelse, vel? Midt på Yros... Hvorfor er du svært fremme? Hvad fanden? Hvad fuck? Ups, undskyld, det var mig. Sit da du bare... Der er lige nogen, der har bygget det endnu. Ej, for dig, jeg hater sjæl. Nej, vi skal have lavet nogle stier derude. Det er for hold fra mig ud. Rapper mig en vel. Jeg er nødt til at kravle over. Det lyder så godt. Du skal huske på, at den her ikke bliver copyrightet eller sådan noget. Det er da godt at være tre. Og tak til Gix. Det var det, jeg sagde. Kan jeg borger, så må jeg gerne bestille. Prøv at du vil gerne tage os rustning af. Kan jeg ikke.
I må gerne tage hele deres rosten af, lige måske deres hjelm. Deres hjelm må de gerne beholde på. Åh, du høje Benny, der bliver ved med mig højt her. Jeg stak hele mit fjes i mikrofonen der. Benny, jeg har et forslag. Jamen, goddag, kære borgere. I dag, der skal Maja snakke lidt om et forslag, hun har til GH her. Så Maja, du får ordet. Tak. Og tak. Det der, det blev rigtig skængert for alle mine viewers, der lige ser med nu på grund af ekoen. Men tak, fordi at I er med, og tak, fordi I gider os støtte om den her lille forsamling i dag. Tak. Og tak, Benny, for de søde ord. Og fisk. Jeg samler, fordi at vi alle sammen, vi craver lidt om at komme væk fra den her ø. Og jeg ved godt, vi har lavet en regel om, en udskrevet regel omkring, at vi ikke må komme væk. Og kun de her små øer rundt omkring. Og dem har vi ligesom været ude, og der er nogen, jeg nævner ikke nogen navn, der har været længere. Der har været længere væk. Så jeg tænkte på, om vi ikke kunne sådan, om vi laver en fælles beslutning eller en fælles afstemning om at vi går ind og prøver at finde bekæmpe Ender Dragon sammen. Nu eller hvad? Ja. Fordi jeg tænker sådan, jeg tænker lige, ja, men vi finder den her, og vi kommer på den rejse, så det er det eneste, vi gør i fællesskab. Hey, skat, jeg er ikke færdig med at snakke, du afbryder. Det eneste, vi må, det er at gå ud, og så finde den her, og komme til det, og få de her, så vi kan få nogle vinger, så vi kan få det meget flotte togting væk fra vores ø, fordi der er ikke så meget plads på øen. Og det er også i forhold til, at når den nye udvikling kommer om 3 års tid, så når den nye udvikling kommer om 3... Hallo, ro i salen. Opdatering, mand! Den nye opdatering kommer om 3 års tid, så er vi klar på det, og så har vi noget at lave indtil det kommer. Det var bare det. Altså, jeg vil sige, at hvis vi skal ud på... Altså, hvis vi skal ud omkring og lede efter den der portal der, så kræver det, at vi loader noget af mappet. Og vi kan jo risikere at skulle gå hele 1000 blokke væk, ikke? Mm. Ja, det ligger 1000 blokke væk herfra i en trekant. Så jeg ved ikke, om vi skal stemme. Ja, men vi skal jo ikke gå væk fra ruten. Vi går direkte dertil. Ja, altså, det er nemt nok at finde det, når vi har Ender Eyes, som kræver blaze powder blandet med... Hvad er det nu, Prank? Ender Pearls, ikke? Ender Pearls, ja. Jeg har nogle Ender Pearls, som er. Ja, men vi skal fandme bruge mange. Vi skal bruge godt og vel en... vi skal bruge hvad? 10? Nej. 3, 6, 9, 12, det er 18. Kan det risikere at være? Nej, yeah. 6, det er 12, det kan være max. Plus eje, så vi kan søge. Ja, 6 plus... Plus dem, vi skal søge med, så det er i hvert fald... Det tager lidt tid. Ja, men det var det, at vi går klar til det, og så når vi er klar, så tager vi ud. Det er sådan en afstemning på, det skal ikke være nu. Det er sådan en afstemning på, at vi godt må, når vi ligesom har fået samlet rådstoffer, når vi alle sammen er på. Så det, du prøver at sige mig, det er, at du vil have, at vi skal til at samle ressourcer ind, så vi kan komme til end. Ja, og så når vi er klar, så kan vi tage afsted til end, og vi vil gerne forlade området for at komme derhen. Skal vi stemme om det, eller hvad? Ja, man stemmer således, at hvis man bliver på sin stol, så er det ja. Hvis man går ned af sin stol, så er det nej. Okay. Og ned af sin stol, det vil sige blandt sin stol, ikke? Hvem er det, der borgmester og viceborgmester? Hvad? Jamen, jeg tænker på, at Gekson lige pludselig er ordspil. Det er bare en super nice måde at stemme på. Vi kan også finde andet stemme. Jeg vil foreslå, at vi kunne have en rød udblok og en grøn udblok, men det har vi ikke lige mod for lige nu. Men, Det er jo det, jeg tænkte. Der er ikke nogen stemme, der skaber. Det er et fint tiltag. Hvad er det, vi stemmer om? Om vi skal gå væk, begynde at klargøre, så vi kan gå væk fra øen. Bliv på stolen for at stemme ja, for at vi skal gå i gang med at lave portalen. Gå om ved stolen for nej, at vi skal vente. Okay. Til efter opdateringen, ja. Er vi klar til stemme? Ja. Ja. Så stiller jeg mig herop. Hvorfor fanden vil I ikke gerne finde det der, så I kan få de her vinger? Fordi vi venter til, at updaten kommer, ja, og vi lige bygger et togsystem. Må jeg bede om ordet kort, herr borgmester? Ja, det kan jeg sige. Det undrer mig lidt. Det er dem op, Jan. Det er dem op. Undskyld, man skal stå her. Snak. Det er fordi, det undrer mig lidt, at mine kære medborgere og tidligere undersåtter, I vælger at stemme, som I gør. Fordi man kan sige, vi har jo allerede eksploreret hele vejen rundt, og for at komme til det omtalte fort, der skal vi jo bare i en retning. Og vi har jo stort set, går jeg ud fra, eksploreret ud til fastlandet hele vejen rundt, så det kommer ikke til at ændre noget som helst.
en 1000 blok er stadig lang, ikke? Jo. Jo, men... Men du går i en retning. I en retning. Altså, det er en streg 1000 blok. Jeg synes, det er, meget, det er nogle meget fine ord, Brian, men nu har vi jo stemt jo. Ja, men det... Du skal stemme ikke garanteret dig, hvad med de overvejelser? Jeg synes, du skal stemme lidt igen med at have det overvejelsen. Jeg tænker selvfølgelig også... Jeg tager lige ordet engang, hvis det er okay. Men fuck, er det lort, det ligger her, mand? Hvad fanden er det brik? Vi skal selvfølgelig også tænke på, for GH's eget bedste, så går Søvn højst sygt død, så ikke der er skadet nyt. Og vinger kunne være en fantastisk måde, både til at udforske det nye hav, når det kommer, og til at holde serveren kørende i, i de uger, der nu går med pilskydning og flyveri og mending og pilserlort. Så jeg synes, man skulle have det med sin overvejelse også. Hvorfor stemte du så nej lige før, skat? Ja, fordi jeg måske har fortrudt. Okay. Men det sagt, kære borgere, vil jeg sige, at vi har taget en del overvejelser. Det kan være, at vi har stemt nej nu, men det kan være, at vi skal tage... Det er op til genovervejen. Nu? Om en uges tid måske, eller to. Nej, jeg synes, vi skal stemme nu. Jeg synes, jeg skal lige stemme nu. Nu har vi lige stemt jo. Ja, men godt omstemme. Ja, men omstemme dem, ja. Så stemmer vi, om vi skal stemme nu. Ja, hvis vi stemmer nu, vi sender. Hvis vi skal stemme nu, så bliver vi sender. Ja, hvis vi stemmer nu, nej for... Ja. Vil han råde argument? Oh, det er jeg ked af, det bliver altså et ja, vi stemmer om det nu. Velkommen til det der stemme om, vi skal have en endportal. Nej, om vi skal søge efter ja, forsøgsforældre. Ja, må det være. Stå på stolen for ja, gå af i stolen for nej. 3, 2, 1. Ja, bravo! Endnu en gang. Skal vi tage en gang til? Nej, det er fint, det er fint. Nej, det er godt. Så er vi her med lukket mødet og sige tak for en. Tusind tak. Og prøv at se, det er sjovt nok nogle gange. Brian, han forstår min geni. Så Brian, han hjælper mig, lige, fordi han ved godt, at jeg har svært med at formulere mig, så de andre forstår mig. Men Brian forstår det, jeg mener. Han er bølgelængden. Så derfor, Brian, tusind tak, fordi du lige hjælpte mig og støttede mig, fordi det der, det... Maja, det er det, jeg siger. Når du giver mening, så støtter jeg dig gerne. Jamen tak. Det er derfor, jeg skal... Kys på isen. Nå, så skal vi tage mine enderpenge nu. Ja, vi skal til at slå nogle ender ihjel også. Nå ja, jeg har faktisk været nogle liggende større. Jeg har to liggende faktisk. Jeg lige se, hvor mange jeg har liggende heroppe. Så mangler vi kun 86. Det er så fedt, det her. Jeg synes ikke, det var så slemt sidste gang, vi liggede efter det. Der synes jeg, det gik meget hurtigt. Ja, men det er jo mere, vi skal jo sejle derud nu, kan man sige. Så det bliver måske lidt nemmere faktisk, fordi vi skal jo ikke gå og løbe og tonse over terræn og sådan noget. Vi skal bare sejle derud. Var det slime balls, vi også skulle bruge? Nej. Nej, vi skal bruge, ja. Enderpearls, blaze rods. Altså, vi skal ned og lage noget. Powder. Det er også det, vi skal bruge. Okay, hvad bruger jeg? Jeg har det. Det er et dybt hul, du har det der, hvis der bare er. Jeg har et meget dybt hul, med rigtig mange mobs nede i. Det er både rart og ubehageligt på gang. Har du ikke holdt regler omkring, at vi skal have lys i de mørke grotter for at... Jo, men det er sgu lidt svært at belyse et... Så når man fjerner gulvet hele tiden, ikke? Ej, jeg kan simpelthen ikke Benny, kan du så ikke... det er faktisk noget lort, du gør det, fordi at du ødelægger mobspawnernes spawn rate helt vildt. Jeg er rigtig ked af, at ødelægger dine mobspawner ligger et stykke væk fra mig, men... Ja, men Benny... Så må jeg sige, at jeg er i gang med at udblokke mit hul. Altså, jeg vil gerne spørge, vil du have raketter, eller vil du ikke have raketter? Altså? Jeg har ikke nogen... Skal vi... Men hvor lang tid? Hvad skal du bruge det kæmpe hul til? Altså, undskyld mig. Altså, hvad skal du bruge din... Jeg vil gerne høre den der sætning slut. Min mad? Din kirkeruin der, hva'? Det der, den har jeg taget afstand fra, fordi de sprængte luften. Hvad skal du bruge den til, spørge? Det er ikke noget. Du kan udbygge, Benny. Du kan udbygge, så du kan bygge nedad. Jamen, han kalder det kirkeurin, det er mærkeligt. Hvad for noget, hvad fanden? Hold det helt op. Han siger kirkeurin. Det er det, Bea. Nu er det godt, at du kalder det, men det gør altså. Altså, mig, hun optog, så kan hun jo lige finde ud af. Så kan hun sige, at han lige skrev en kommentar om, hvad Benny han sagde, der man sagde kirkeurin eller kirkeurin. Men Benny, du kan jo bare attache til det. Hvorfor er du så sur nu, Benny? Hvad fanden er der med dig? Ja, det er ikke sur. Du er sur, bare fordi jeg spørger, om du vil være sød og lyse det op, så ikke du ødelægger det for alle os andre med mobs og pis. Så starter, stemningen. Altså, det er rigtig ubehageligt, det her. Men Benny, du må gerne overtage ruinen. Det er okay. Den gider sgu da ikke have.
Jamen, du har brokket over, at jeg var tæt på. Nu kan du... Nej, jeg har ikke brugt mig. Jeg spurgte bare, at skulle med den. Ej, du har brokket dig en helt episode over, at jeg lå ved siden af dig. Hvorfor er det, Benny brokker sig så meget nu lige pludselig? Jamen, jeg ved det ikke, altså. Det er fordi, han blev nedstemt. Maja, hun tror mig med først at sige, hvad jeg skal med mit hul, som om, at det bare... Nej, jeg siger ikke, at jeg har overhovedet ikke troet dig. Jeg siger ikke, at du spørger, og så svarer jeg, ikke? Og så kommer jeg med et spørgsmål. Jeg synes, der er en rigtig ubehagelig stemning. Ja, nu har jeg rigtig ubehagelig stemning. Fordi jeg spørger dig stille og roligt, hvad skal du med dit hul? Undskyld, hvad er det, du vil med dit hul? Og så begynder du, hvad skal du med din ruin? Hvorfor skal jeg udspørges på den måde, der? Jeg spørger bare, jeg er interesseret, jeg sidder i min video. Hvorfor lader det, ikke? Altså. Ja, jeg er interesseret i min video. Selvfølgelig, så spørger jeg, hvad skal du med dit hul? Og så jeg ud for helvede, det jeg skal. Og så begynder du bare at blive sur. Det Benny elsker mest i Minecraft, det er at grave for helvede. Han har altid gjort, jo. Hvad skal han gøre? Han kan, altså det er det, han kan. Nå, okay. Så det er bare, fordi han godt bliver grave. Ja. Okay. Det er faktisk ikke engang nøjt, det er faktisk ikke engang nøjt, det er godt til at grave. Det er sådan et terapeut. Det er derfor, du altid graver også i de der 7 days for dig. Det er super nemt. DG kan godt lide at bygge en masse kæmpe lort, der ikke har nogen funktioner. Benny kan godt lide bare at mine og grave helt vildt. Brian han bygger et designerhus, som har et kistrum i kælderen, så det er det. Og du bygger tårn. Han bygger helt meget mekanik, og så er der mig, der altid bygger den samme store, grimme, fede bygning, fyldt med et lort, der blinker og banker og smager. Nu er det også en Kina-restaurant samtidig med skat. Lige præcis. Vi laver det samme. Hver eneste gang. Hver eneste fucking gang, mand. Ja, jeg vil sige, at jeg udfordrer min egen kreativitet med at prøve at lave et slot. Du laver bygninger, som aldrig bliver ud af, fordi du bygger nye hele tiden. Det er rigtigt, det er rigtigt. Og med det sagt... Der bygger du også et hul i væggen. Jeg vil godt vide, hvad det der slot der, det der når der ikke bliver færdig, den serien er slut. Nej, det tror jeg ikke. Altså, med det sagt, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I gad til med. Pas godt på jer selv, og pas på hinanden, og følg med i en af de andres afsnit. Og så, jeg ved ikke, om den der playlist stadig bliver opdateret, det er venligvis af området. Nej, det skal vi ikke snakke om. Nej, det skal vi ikke snakke om. Jeg sætter dem selv på. Ja, og mine er også sat på, like... Ja, det mener jeg. Men ja, tusind tak, fordi I gad til med, og husk at tjekke de andre ud. Det er DG og Benny og Gex og Brian. Brian. Ja. Og Promise. Og Promise, han er rigtig god til at streame herinde fra os. Det er super dejligt. Så kan man se, når han laver svinggerninger. Stakker. Det sker en gang med dem. Men hej. Hej.